I nogle beretninger har vi det princip, at når man kommer i graven, så vil der være nogle af ens handlinger, som der bliver vist for en og kommer til at være sammen med en. For eksempel i en beretning af Imam Sadiq alaihi salam bliver det nævnt, at når den troende kommer i graven, så vil hans bønner stå til højre for ham, hans zakat vil stå til venstre for ham, hans gode handlinger vil være foran ham, og hans tålmodighed vil være bag ved ham. Og I skal forestille det som, nu er det selvfølgelig lidt billedsprog, men prøv at forestille en krisesituation. Så de her tre, der står foran og højre og venstre, tålmodigheden fortæller dem, at de skal passe på den her person, og når de ikke kan klare det mere, så skal tålmodigheden nok tage over. Og det er selvfølgelig også lidt et billedsprog i forhold til, hvilken effekt de her handlinger har på os selv. Så det vil sige, at bønnen har en ekstrem stor effekt, zakat har en ekstrem stor effekt, gode handlinger generelt har en ekstrem stor effekt, og tålmodighed er det, som der holder det hele i gang. Fordi hvis det ikke var for tålmodighed, så ville man ikke kunne fortsætte med at opfylde de her andre forpligtelser og de her andre handlinger. Så det er jo lidt en, hvad kan man sige, symbolsk måde at forklare det på. I en anden beretning bliver det nævnt lidt tilsvarende den beretning, vi har nævnt, men med nogle detaljer til forskel. Der bliver nævnt, at når den troende kommer i graven, så er der seks skikkelser, som der kommer til at være sammen med den her person, hvor den ene er flottere end den anden. Og den flotteste kommer til at være over den troende. Og den her flotteste skikkelse, der er over den troende, spørger de andre, hvem er I? Og så fortæller den skikkelse, der er til højre for personen, at jeg er bønderne. Den til venstre fortæller, at jeg er zakat. Den foran fortæller, at jeg er fasten. Den, der bag ved ham, fortæller, at jeg er hajj og umra. Og den, der er under ham, nummer 5, fortæller, at jeg er hans gode handlinger og hvad kan man sige, ja, gode relationer med de troende. Og så spørger de her fem andre, hvem er du, som der er den flotteste af os alle sammen, som der er over personens hoved. Og så siger han, at, eller siger den her skikkelse, at jeg er hans walaya for alle Muhammad sallallahu alaihi wa ajma'in. Så med andre ord, bønnen er vigtig, zakat er vigtig, fast er vigtig, hajj og umra er vigtig, gode handlinger, særligt over for de troende er vigtige, og det er det, som der redder en i graven og i efterlivet for den sags skyld. Men det, der holder det hele på plads, det er walaya for Ahlul Bayt alaihi wa sallam. Det vil sige, det at man følger Ahlul Bayt alaihi wa sallam. Og hvorfor er det, det bliver nævnt på den her måde? Så kan man sige, hvis en person er god, så er det god. Det behøver ikke at være en, der absolut følger Ahlul Bayt alaihi wa sallams walaya. Problemet kommer, hvor man stiller sig selv det spørgsmål, hvad er det overhovedet, der er godt? Hvordan beder man den rigtige bøn? Hvordan betaler man zakat korrekt? Hvordan udfører man hajj korrekt? Hvordan udfører man gode handlinger korrekt? Og selv hvis man udfører det korrekt på overfladen, det vil sige handlingen, den fysiske handling er korrekt, men hvad er formålet med det? Hvis jeg for eksempel udfører hajj, fordi at jeg gerne vil blive set af andre, så folk kan kalde mig for haji, alle vores maraji, alle vores lærte, shia eller sunni siger, at den her handling den er batil, og jeg er ikke haji. Så er det kun den fysiske handling, der er vigtig, eller er det også ens intention?